Hallo alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi inde på Marvel i hvert fald. Men det her, det bliver ikke en helt normal episode, lad os sige sådan. Men det er ikke en Marvel episode, lad os sige sådan på den måde. Det er mere en Penguin Witcher part 4, eller hashtag 4, eller hvad vi lige skal sige, episode 4. Jeg så godt, at vi så var lidt pepede lidt, og så recordede jeg det, og så må vi se, hvad der kommer frem ud af det, og så klippet. Klippene vil komme ud ind i nu. Og det skal lige siges, at der ikke kommer nogen dagens kommentar i dag, da videoen er recordet fredag den 19. Så ja, vi ses i bare i videoen. Sådan en klamme retarderet unge. Anden, giv mig altså et Mario og jump op med dig. Nej, hvad er det, hvad der gav med ham? Med hvem? Med Oskert. Ja, han er ulækker, sgu da. Gå nu væk, lad være at slå på mig, mand. Kan du se det? Han har en ulækker, klam punchbue, mand. Fucking det ulækker, det der. Jeg kan ikke klare det, mand. Han er bare godt gear. Vær. Gå væk. Gå væk. Fuck af. Sut dig selv sidelæns, altså. Gå nu væk, din fucking retarderede bøsse. Rolig, Pink. Jeg er så bare et menneske ligesom dig. Hold din kæft, nej du er ikke. Du er kraftedet med et rumvæsen. Ja, nu! Jeg tager min nus ud af hånden. Hvordan kan man tæppe det? Holder du godt nok fast, eller? Fordi jeg er svedig, sgu da. Hvordan kan du være svedig med hænderne? Det har jeg heller ikke. Jeg har lige så tisset mig selv i håndfladen. Jeg sidder og pisser mig selv i håndfladen, det er derfor, at det er. Gå nu væk, din fucking retarderede dumme unge! Fuck nu af! Skal vi nakke også godt? Hold din kæft. Jeg spørger dig bare, altså. Nak ham selv, hvis du har lyst til at nak ham. Prøv at se, du kan ikke noget, du stikker af. Du stikker af. Du stikker af fra mig, fordi du er så dårlig, mand. Du kan ikke andet end at rot spam. Du kræfter mig lige så... Helix, mand. Hvad er der med Helix? Ja, han wordspammer lige så meget som dig, seriøst. Lad være, gå nu væk. Hvordan vil du have det, hvis der kommer en eller anden skid i dig i ansigtet, altså? Så smut med dig og sut dig selv. Åh, roligt, der mangler over på et sekund. Hvad snak? Gå nu væk! Fucking... Lortum, jeg har et HP, og så står han og slår på mig. Fucking spade. Kan du ikke bare lukke røven? Nej, egentlig ikke. Jeg skal op og have min random key. Hvis du skyder mig ned nu, ikke? Så flækker jeg mit bord. Det her, så skal jeg ranker lige op, Pink. Tror du, jeg er ligeglad, mand? Nej, jeg døde! Ja. Ha, så kan du lære det. Du er kraftedeme dårlig, mand. Du er kraftedeme værre, end Michael Jackson er til at danse, mand, altså. Det er sjovt, altså. Du griner ligesom... Nej, men altså, det var nogle mærkelige ting, du kombinerer sammen. Kombinere sammen. Det lød kraftigt mig sammen, du sagde jo sammen. Ad, prøv at se. Så er der Rick by Simon fuld i ved en punchbue. Det er kraftedeme ulækkert, fucking bøsse, mand. Nej, hvor er det ulækkert. Synes, man kan ikke stille noget op, man kan ikke stikke af. Folk, der er dårlige, som fucking mig. Folk, der er dårlige, kan ikke stikke... De kan ikke stikke af for folk, fordi der er sådan nogle klamme, der tager deret pølseunger i vejen, mand. Fucking køber nuts for alle mine penge og spiser dem i spawn. Har du hovedet til nuts? Er du dum? Jeg har fucking flere penge end dig, din abe. Bare penge, det har du så ikke. Ha! Du lærer... Det var ikke engang en anden, ikke? Det var engang... Det var i hvert fald. Jeg var lige bag dig, din klonk. Ah, så kan du ikke en skid. Fuck, hæft, fuck. Lad mig tage på mig, din bøsse! Hvor er det dårligt? Åh, Pink. Var det ikke mig, der fik dig? Nej, det var det ikke. Det var en fucking pøsetovener, der kraftede mig ikke kan finde ud af andet. Hvis nu står han kraftede mig, og jeg kraftede mig ind og leger I'm a tree channel, så stiller jeg. Du kan ikke se mig, jeg er tre. What the fuck? Du kan ikke se mig, jeg er græsker. Hvor Pink? Jeg er blad. Se mig. Gå nu væk, du kan ikke se mig! Klamme lortehunge. Rolig nu, ikke? Nej!
Jeg går op, og så køber jeg et notch lige om lidt. Og altså, så kan du få lov at stå og slå på mig lige så meget, du har lyst. Det glæder jeg mig til. Jeg går op og køber en notch nu. Det glæder jeg mig til. Gå væk, så jeg kan komme op og købe en notch. Tak for boost, din handicappede unge mand. Rolig nu, Pink, altså jeg har ikke gjort dig noget. Jo, du har. Du blev fucking født. Og ja, det var din skyld. Nu går jeg ind og køber en notch. Jeg har alligevel kun 22k. Jeg kunne blive den rigeste på serveren. Men tror du, jeg har lyst til det? Når der er sådan nogle klamme fucking... Hvem der er på jeg køber en notch. Gå nu væk også, i bøsse, mand. Hvorfor kan jeg ikke købe en notch? Gå nu væk også, i bøsse, mand. Hvorfor kan jeg ikke købe det? Jeg har 12k, men jeg kan ikke købe det. Hvad fuck er det galt med jeres bøsse-shop? Så kæft, den er skrald. Er det kraftedet med købt i Bilka, mand? Jeg kan høre min far. Gør du det så bare? Nå, hvor er det så? Hvor kan jeg? Hvor kan jeg? Nå. Gør du så meget ud af chokker nu? Du er så sød. Du er så sød. Ja, ja, du vil gerne have det. Ja, ja, ja. Vil du gerne have det? Man kan ikke droppe i spawn, din klam homo, mand. Yes, så har jeg lige fået set Pink, der sidder og witcher lidt, eller hvad han nu lige gør, og brokker sig over alle mulige ting, og bliver sur på mig, og jeg ved ikke hvad i hvert fald. Det var sgu meget sjovt, at lige sidde og optage i hvert fald, og jeg skal lige sige, der kommer et forholdsvis video, som jeg nok også ser på et billede, efter jeg har set det her. Men som sagt, så har jeg jo dagens kommentar, og den har jeg lige ikke lige skulle trække i starten, det var bare lige en hurtig intro, kan man sige. Men dagens kommentar vil lige stå på skærmen lige nu. Som er _fuglenmc_, som skriver god video, mate, har subbet for lang tid siden og slået klokken til og liket, håber der kommer mange flere videoer. Og det synes jeg var super sød kommentar, for jeg selvfølgelig laver flere videoer. Og ja, det motiverer mig bare mere til at fortsætte med det jeg gør lige nu i hvert fald. Så det er super fedt at vide, at han godt vil se mine videoer. Og så vil jeg lige sige, I må meget gerne huske at smide like. Og så subscribe gerne, og så bagefter, så kan I gå ned og trykke på klokken, og så I får en ny notification hver gang jeg går live, eller laver en video, en informationsvideo, eller et eller andet, sådan her video for eksempel. Det var super fedt, og så ganske en kommentar, hvis I har eller andet, så det kan være, det er din kommentar, det vil jeg valgt i næste episode i hvert fald. Og så gå lige ind og subscribe til Pingu, som han slinker ikke nede i beskrivelsen. Ja, så gå ned og subscribe til ham, giv noget kærlighed i hvert fald, efter I lige har set ham med Rich, altså I. Det er helt sindssygt, hvor godt feedback jeg får på alle de videoer, hvor han reacher. Men ja, vi ses inden bare næste video. Hej hej.